Dødløft træner det meste af kroppens muskulatur, men primært forlår og lænderyg. Du skal kigge skråt opad og sørge for at spænde i lænderyggen. Fødderne skal passeres lidt smallere end skulderbredde. Stræk knæ og hofteled samtidig og hold vækstangen så tæt ind til kroppen som muligt under udførelsen. Du skal løfte langsomt fra jorden, men herefter eksplosivt. Sænk vækstangen kontrolleret og hold lændesvejt under hele udførelsen.